stadigvæk en tredjedel, der ikke ved, hvad de skal stemme. Hvad siger du? EU-afstemning her 3. december, ikke? Ja. Retsforbeholdet. Ja. Ja, ja. Der er imellem en fjerdedel og en tredjedel, der ikke ved, hvad de skal stemme. Det er meget. Er det ikke sindssygt? Jo, det er meget. Altså, trods alt Danmarks suverænitet som stat, vi skal stemme om. Ja. Og så er der en fjerdedel, som der ikke ved, hvad de skal stemme. Ja, har set Borgen. Det er sådan. Ja. Det handler også om demokrati. Ja. Jamen præcis, ja. Og det er det, der er på spil her, ikke? Fordi... Jamen, den er skidegod. Ja. Den er skidegod. Men hvad sker der for det danske demokrati, hvis der er en fjerdedel til en folkeafstemning, der ikke dukker op? Ja. Jamen, det er da sindssygt. Er det ikke vanvittigt? Altså. Og også fordi man bare tænker, at min stemme betyder ikke noget, men det gør den jo. Præcis, og det er jo det, folk tænker, ikke? Ja. Men tænker også endnu værre, hvis de dukker op, og så bare stemmer et eller andet tilfældigt, fordi de ikke har sat sig ind i tingene. Ja. Jamen, vil du være det der? Det er fuldstændig ligesom Vild med Dans. Har du set det? Der er sindssygt mange, som der stemmer, uden de sådan rigtig har sat sig ind i programmet. Gud, jeg tæller lige på fjernsynet. Jeg stemmer da bare lige på John Faxe. Uden at overhovedet have set Stefania og Ina Dans. Mm. Det synes jeg bare ikke er i orden. Måske ikke sådan helt... Og fuldstændig det samme, det der med... Ja, jeg sidder der også derhjemme og tænker, hvor meget er det lige min lille bitte stemme betyder. Ja. Men det betyder noget, hvis man lige løfter det og ser det i et højere perspektiv. Selvfølgelig betyder din stemme noget. Måske det er dig, der lige får den ved over fra Ena til Stefania. Jeg stemmer. Okay. Men jeg har også sat mig ind i det.